har hjulpet meget, at den har været rundt, og så lavet illustratorudstillinger og sådan noget rundt omkring. Så sådan noget, jeg har jo så sådan nogle ønsker til forholdet. Det er for eksempel det der, som Lemmy snakkede om, at jeg er momsregistreret, så jeg skal skrive en faktur hver gang, at jeg får et eller andet beløb fra udlandet. Det er jo sådan noget, som vil være rigtig dejligt. Også på længere sigt, hvis forlagene kunne være lidt dygtige til at hjælpe os, der er momsregistreret, så de simpelthen bare sender en opgørelse, og vi lægger moms på. Det er sådan noget. Og så ville det også være rigtig rart, hvis det danske forlag kunne finde ud af, hvordan de får trukket den udenlandske skat fra. Fordi min revisor, han sidder, hver gang jeg får en opgørelse, så sidder han og trækker den udenlandske skat fra for min del. Så det kan jo godt lade sig gøre. Det er bare rigtig dejligt, hvis de danske forlag gjorde det. Og så ville det også være rigtig dejligt, når man får de der opgørelser fra forlagene, at der stod, hvor mange eksemplarer ens bog var solgt. Altså, så man ikke kun får lige for et år, men det kunne være ret interessant at se, nu har vi solgt 300, nu har vi solgt 500. Så man så det år for år, hvordan det voksede. Så det er sådan nogle ønsker. Men altså ellers så synes jeg jo, det er jo rigtig dejligt at se, hvordan de danske bøger kommer ud, og hvor meget der bliver gjort for dem, altså netop også for de danske forlag og Kulturministeriet virkelig er ude rundt omkring dem, så det er jeg rigtig glad for. Tak for det.